Ja. Vi ryster, vi åbner, vi sætter den ned. Drugs. Ja. Så er vi færdige med at ryste den. Så åbner vi den og sætter den ned. Så fjerner vi 2 mere den her gang, og så er vi tilbage i en finale. Er I klar? I skal nikke lidt, så jeg ved det. Bare en lille smule. Ja? Er du klar? Du er klar? Godt, super. Okay, det har jeg så. 3, 2, 1. Prøv igen. 3, 2, 1. Drik. Blå derhen, du er færdig som popsanger. Du forlader bare scenen. Super. Så er du også færdig, tror jeg.